Hej, velkommen til. Mit navn er The Ones, og lige nu der sidder jeg på Jydelordisk YouTube-kanal. Og jeg har i dag for at fortælle jer lidt om nogle lidt specielle commands, som jeg har valgt at kalde dem, som I kan se her på billedet foran mig. Der står her, stil dig her for at se de specielle commands. Og det der er der, når vi går ind her, så kommer vi herind. Og det der er i fokus i dag, det er den her grappling hook, som det hedder på engelsk. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle kalde den på dansk, så den hedder i hvert fald grappling hook. Og du har formentlig stillet dig lige her. Og så har du fået et link i chatten, som er sendt ind på videoen. Ganske udmærket. Her er en crafting recipe, der fortæller, hvordan man crafter den. Så det gør vi lige. Og til den professionelle minecrafter her, eller whatever, så ved vi selvfølgelig godt, at det her det bare er en fishing rod. Men den her fishing rod, den har altså nogle andre egenskaber, end den egentlig plejer at have. Så jeg render ud et sted, og så finder jeg et sted. Jeg render ud et sted, og så finder jeg en location, hvor der er nogle gode bjerge lige at vise det her af på. Så jeps, det gør jeg lige. Yes, så er jeg kommet ud et sted. Vi skal bare lige ud af væggen her. Bare lige for at gøre det rigtig levende. Så ja, vi er i en ravine ude midt i ingenting. Ude i wilderness, eller kald det hvad I vil. Og vi skal simpelthen op ad den her cave, eller den her ravine. Og det gør vi selvfølgelig med vores grappling hook her, eller fishing rod som det er. Måden I bruger den på, det er at I kaster den, og det skal lande oven på en top. Som I kan se, den har gjort her. Jeg kan lige prøve op her. Den er landet herop. Det er ikke lige til at se, men den er landet herop. Og så trykker man shift, og så hiver den automatisk ind hen. Så I kan se, at jeg ryger op her. Og så står jeg her. Det den ikke kan... det den ikke kan, det er, at den kan ikke sådan... For eksempel den kant der, hvis jeg kan sådan der, kan det? Nej, jo, det kan jeg godt. Den kant herop, der vil jeg ikke rigtig kunne komme op, fordi at den vil simpelthen... Altså jeg holder shift i bunden nu, men den vil simpelthen hive mig ind under her. I nogle tilfælde kan det rent faktisk godt lade sig gøre. Hvis man hopper bagud og så trykker shift, men ja, jeg kan se, det kunne jeg ikke der. Men i hvert fald, vi kan godt komme op her. Skulle vi gerne, hvis jeg lige kan ramme. Og så holder jeg shift i bund, og så kravler jeg simpelthen op ad væggene. Så her. Og den kan alle bruge på serveren. Det er bare, når du crafter din fishing rod, så kan den bruges til det her. Så det er du velkommen til. Det kunne være rigtig fedt måske se nogle parkourbaner eller andet, hvis nogen har lyst til at bygge det. Der kommer senere hen, hvis det ikke allerede er, når du ser videoen, så er der et minigame area, hvor man kan skrive til admin, og så kan man få lov til at bygge sit helt eget minigame, som så vil være åbent en gang imellem, når det så kommer. Ellers så er der ikke så meget andet at sige, end at jeg håber du kan bruge det til noget, og jeg håber jeg sætter ind på serveren.